Hej og velkommen til mit fyrværkeri 2013-2014. Jeg har været i AFAG og købe den her Supermix. Jeg vil prøve at lukke op for den. Så ser vi, hvad der er i her. Lad mig se. Romerlys. Meget små. Lidt raket. Bomberør. Lidt mere romerlys. Jumping jacks. Happy spinners. Og ground bloom flowers. Og så hvis vi lige åbner her, så kan I se nogle Aalborg Hyld. Der er også 6 fontænere, som hedder det der. Og så er der sådan en green bamboo her. Sådan en kæmpe fontæne her. Og så er der sådan en lille fontæne her, som hedder Super Volcano. Så er der lidt små ting her, for eksempel sådan en her. Så er der sådan en her, mini Volcano her. Fontæne, tror jeg. Raketter. Lige kan få den her ned i. Kraken Ball. Så nogle spinners her, og så er der sådan en her. Og Magic Grip, og lidt raketter igen, og så er der sådan nogle små raketter her. Og flere raketter, og lidt der spray. Men det er lige, hvad jeg kan følge frem her. Tak for i dag.